Verdens største sportsbegivenhed kommer til Danmark. Næsten. OL 2012 er i London, og det er det tætteste, vi får et OL i vores egen baghave. Derfor rykker TV2 hele Danmarks hjemmebane til London, og giver dermed danskerne en mulighed for at mærke OL-atmosfæren, OL-ånden rigtig tæt på. Fra 27. juli til 12. august sender vi masser af sport, reportager og interviews med forhåbentlig danske medaljetagere og glade fans og publikum. Vi skal følge de danske OL-atleter i både før, under og efter de har været i kamp, og samlet set forventer vi at sende hen ved 200 timer fra de olympiske lege. Slaget styres fra St. Katrines Docks i det centrale London, og det ligger lige ved Themsen og Tower Bridge. TV2-værter vil styres igennem de legendariske omgivelser og stadions, discipliner og rekorder, og der vil være eksperter i studiet, der vil kommentere på det hele, samt naturligvis kommentarer fra udøverne, plus meget, meget mere. Uden for studiet på St. Katrines Dock har vi sammen med Visit Danmark sat scenen for hele Danmarks hjemmebane med underholdning, shows og live interviews. På storskærm kan publikum følge live-transmissioner, når de danske atleter er i aktion. Pladsen her, ja, den vil emme af liv og superstemning, og selvfølgelig har vi repræsentanter for det gode danske køkken, for international dansk design, samt meget, meget mere. Sammen med Danmarks Idrætsforbund og Team Danmark kommer TV2 til at søsætte et skole-OL, der giver samtlige landets 4., 5. og 6. klasser muligheden for på egen krop at afprøve de olympiske discipliner, både som aktivitet og i undervisning. Som partner kan du blive en aktiv del af hele TV2's OL-dækning, både på tv, net, mobil og events. Bliv en aktiv partner på oasen her på St. Katrines Dock, både ved at være synlige på pladsen med aktiviteter, salg og web samt B2B-arrangementer. Vær med til at styrke børnenes interesse for sport og olympisk historie. Du kan tage ejerskab på Skole-OL-site, Skole-OL-app, eller være en partner ved det store skole-OL-finalestævne på Østerbro Stadion, hvor 7.500 børn vil lege sig igennem 3 dage i juni. Endelig kan du som OL-partner blive synlig som programsponsor på vores OL-transmissioner og vores TV2-studie. Du kan blive en del af vores store OL-partnersite, få eksklusiv ejerskab på vores OL-mobilportal og OL-applikation, samt komme i vores OL-magasin. Alt sammen indeholder resultater, konkurrencer, baggrundshistorier og meget, meget mere. Vi glæder os til at se dig som partner på TV2's OL og som medspiller på hele Danmarks hjemmebane.